Og det er jo nu, I studenter skal fejres. Og så har jeg jo så tænkt og tænkt og tænkt, siden jeg fik den her opgave. Fordi hvad er det nu lige, der er så fantastisk ved at blive student? For det er jo ikke bare det her ultimative frihedspunkt, vi er kommet til, og som luften emmer af. Det er også meget andet. Og jeg håber, I er med på et lille tankeeksperiment. Og det her tankeeksperiment, det tager udgangspunkt i jeres kroppe, i jeres sanser, i jeres næser, munde, ører, øjne og sådan følemekanismer. Fordi jeg er nemlig kommet frem til, at i virkeligheden så er studentertiden ikke blot en dannelse og uddannelse af jeres faglighed. Gymnasielivet er i bund og grund en blot skærpelse af jeres sanser. Det er det, der er med til at danne jer, og til at gøre det helt fantastisk, at I står med studenterbunden på hovedet i dag. Ja, det kræver lige lidt nærmere forklaring. Gymnasielivet er, som I sikkert har hørt tusind gange før, en dannelsesrejse. Det er jeres rejse på vej i verden, på vej til at fungere som dannede mennesker. I har fået en almindelig viden om samfundet, historie, sprog, bla bla. Og det er en dannelse, der på mange måder peger tilbage på den faglighed, I har oplevet jer de sidste år. Og den faglighed, den er vi blevet eksamineret i. Det vi altså hører om, det vi spørger til. Og så er det jo ingen hemmelighed, at en stor del af jeres gymnasieliv, og det er som min påstand, i virkeligheden er fyldt med noget helt andet end den rene faglighed. For på jeres vej mod studenterbunden, så har I skulle berøre mange forskellige områder og fag, mennesker og steder. Og det har været med til at skærpe jeres sanser. Og det er som en tese, sansernes betydning for jeres dannelse og gymnasielivets skærpelse af disse. Og jeg vil lige, altså jeg kan ikke udelukke, at jeg ifølgende sådan kommer til at drage forhastede konklusioner eller antagelser eller generaliseringer. Men jeg håber, at I kan følge mig alligevel. Første skoledag. Det er det ypperste eksempel på sansernes skærpelse. Kan I huske det? Første skoledag. Hele sanserapparatet er i gang. Det er simpelthen det er rystende knæ, det er universiteten siden ude på tøjet, det er, ja, jeg ved ikke om du husker det, sådan var det i hvert fald for mig. Første skoledag var noget lidt særligt. Og det første, den første sans, jeg må vende mig mod, det er simpelthen synsansen. Det er selvfølgelig det blotte at se på gymnasiet, at se på de døre, der skal åbne en helt ny verden, og se på de rammer, som skal danne rammen om jeres liv de næste år. Og så er det selvfølgelig også at komme ind i klassen, kan I lige sådan kaste et blik rundt, sådan, ham der er noget lækker, ham der ikke, ham der, altså store muligheder, det er, ja, er læreren sej eller ikke sej, det kan man også sagtens se. Det er trends, nightlife, frisyr, det er alt. Det er jeres blotte øje, det er C-sansen, der allerede er i høj grad blevet skærpet allerede første skoledag. Og så er der også med høresansen. En stor del af jeres almindelige dannelse handler om at simpelthen lære. Sidde ned på jeres numser, som vi gør nu. Sidde ned på jeres numser og modtage læring. Og høre, og ja, og vi til flere moduler gang. Det er en stor kerne i det. Det herlige sans er jo selvfølgelig, at lukker man af for én sans, så kan man så skærpe en af de andre yderligere. Og så er det endnu herligere med hørelsen, at der findes den her selektive hørelse. At man rent faktisk formår at sådan lukke af for de svage verbers bøjning, som tysklærerne gransker, for bedre at kunne høre, hvad sidemanden siger. Det er jo fantastisk, og det er simpelthen også en af de sanser, som lynhurtigt bliver skærpet i masse. Så er det de sidste tre sanser. Smage, lugte, føle, røre. Altså jeg vælger ikke gør så meget ud af dem, fordi det er ret tydeligt. Og de har også en tendens til at lide nummer. Men jeg har særlig været set, at jeg skal selvfølgelig have et par billeder for ligesom at eksemplificere. Altså i gymnasiet, så er smagssansens skærpelse i øverste højsæde. Der er selvfølgelig undtagelser, fordi der er jo nogen, der ikke smager helt så ofte. Men tit så smager man ofte og meget. Og ja, det er også alkohol. Det er. Og den her måde at opleve sin smagssans på gennem alkoholens kraft, den giver en særlig emfase omkring den næste sans.
føle rørsans. Man bliver virkelig, virkelig opmærksom på sin krop, når man sådan danser ud i måneskinnet fyldt med øl og vin. Og den her glidende overgang mellem smags og føle rørsansen, og den kan komme til udtryk på mange måder. Altså, det kan være det der slag, der rammer ind i hovedet, når man vågner næste morgen efter en bytur. Så kan det føles. Det kan selvfølgelig også være en anden person, der bliver genstand for det. Men det er sådan et billede. Så er der lugtesansen. Og den kan jeg jo rumme alt fra drenge og pigeparfumer til en grum morgenånde. Det vil jeg ikke opholde mig ved. Og jeg har faktisk slet ikke sat flere billeder op på det her. Fordi jeg er ganske sikker på, uden at lægge noget i munden på jer, at I er i stand til at opføre de her, altså det her tanke-eksperiment, de her sanser på jeres gymnasie. Og ja, nu har vi været sanseapparat igen. Og det er jo så det. Ej. Der er jo selvfølgelig også en alvorlig side af det her. Det her, det er den karikerede gymnasieliv, det her den mere useriøse del af tankeeksperimentet. Og det ved jeg godt ikke altid stemmer overens med virkeligheden. Fordi jeg tror jo selvfølgelig, at rejsen i gymnasieliv, det rummer langt mere end selektiv hørelse og druk og kæresteri og alt det der. Men altså, I skal jo holde fast i tanken om de her fem sanser alligevel. Og så vil jeg lige kaste et nyt element på banen, og det er sådan en dansk-jødisk forfatter, Goldschmidt. Det vigtige er det, han siger. Og han siger, at ved dannelse forstår jeg den udviklede evne til at være opmærksom, opfatte og tilegne sig en tanke, være selvstændig i sin dom, at ville noget. Ser vi med Goldschmidts øjne, så er dannelse altså oplevelse i opmærksomhed, i opfattelse, tilegnelse af tanker og en evne til at være selvstændig. Han har ret, og det passer på jer, fordi det er det, I har brugt de sidste 3 år på at lære. Det kan godt være, at I er i gang med den proces før, men snakke om gymnasiet. Studentertiden har gjort jer i stand til at tilegne jer tanker, og ikke desto mindre at være selvstændig i jeres dom. Så vender vi lige tilbage til eksemplet den første skoledag, hvor I satte hele jeres sanseapparat i gang, så har I investeret hele jeres krop i den her ramme. Det er simpelthen, altså I har rent fysisk gået derind med jeres krop og med jeres sanser, og I har sat jer selv på spil. I har flettet jeres personligheder og jeres virkeligheder ind i en ny verden af mennesker, af læring og måder at være sammen på. Og for at få alt det her til at gå op i en højere enhed, for at få det til at fungere for jer selv og for alle dem, I omgiver jer med, så har I været nødt til at opleve jeres sanser, at skærpe dem. I har været nødt til at huske at skærpe jeres sekssans. Og ikke bare den karikerede udgave for at se den bedste skurken, men for virkelig at se hinanden. For at kunne være der for hinanden. Og også til tider at indse ting og erkende, at verden ikke nødvendigvis er, som man lige går og forestiller sig. Og for rigtigt at se hinanden, så har I også været nødt til at skærpe jeres høresans, virkelig lytte til hinanden og til, hvad der bliver sagt, og lytte til jer selv. I har skulle lære at blive gode til, ikke bare rent fysisk, igen karikaturen, altså ikke bare at mærke og røre ved hinanden og selv, men sådan en indadvendt skue og mærke efter, hvordan den anden har det, og mærke efter hos jer selv. På den måde, tror jeg, er den eneste måde, I formår at være tro mod jer selv og selvstændig i jeres dom. Der er faktisk ikke mange andre, der siger det her bedre end Løgstrup, når han siger, at i det øjeblik, du møder et andet menneske, om du kender det eller ej, så holder du et stykke af den andens liv i din hånd. Det kan man ikke undgå. Det er meget enige i, og det tror jeg også er det, I har erfaret i jeres gymnasietid. I er ikke bare lemminger, der går rundt på jorden uden at have noget med hinanden at gøre. I er dybt afhængige af, i hvor høj grad I skærper jeres sanser, opøver dem til at se, høre, mærke og lytte til jer selv og til hinanden. Kun på den her måde kan I virkelig smage på livet. Det tror jeg er, hvad I
gennem jeres gymnasietid nu er dannet til. Og ja, altså I er selvfølgelig blevet forfærdeligt kloge, og er det glad med, at lige efter gymnasiet, så er man faktisk allerklogest. Og ved allerflest ting om alle mulige ting. Der er sådan et eller andet maxime der. Men det er jo ikke bare fagligheden, som jeg håber, I forstår at snakke om. Det er jo også, at I nu er på vej videre i livet med de her skærpede sanser. Og nu kan I smage på det. Det er fakta, I er blevet eksamineret i. Det er en del af dannelsen, men det er mindst lige så vigtigt. Det her med sanserne og skærpelsen. Og, ja, og det tager I også med jer. Og det er også derfor, vi hylder jer i dag. Så når jeg går rundt derhjemme og siger som en anden gammel kone, eller som den der gamle kone, jeg er, så når jeg så går rundt og siger, at nu dufter her af skyldet, så er det selvfølgelig, fordi jeg tænker på friheden og alt det skønne. Men det er selvfølgelig også fordi, at jeg minder mig selv om at huske at lade den her erfaring, den her investering af sig selv klinge i min hverdag. Men det er jo ikke noget, man bliver færdig med. Så her er en opfordring. Hold fast i at skærpe sanserne, både på en sjov og en alvorlig måde. Hold fast i hele tiden at bevæge jer og at lære noget nyt om verden, hinanden og jer selv. Det er I nu dannet til. Tillykke. Thank you.